I forbindelse med, at jeg skal ud og snorkle, når vi er på ferie, så har jeg fået lavet mig en teleskopstang, som er aluminium og en ganske almindelig Velida rengøringsstang, hvor jeg har fjernet de ting, jeg ikke ønsker at bruge på den. Ude for enden har jeg så valgt at montere det lille GoPro-beslag, som i kameraet kan sidde fast. Og I kan se, den er simpelthen nem at køre frem og tilbage, så jeg kan øge den fra 80 cm til langt over 1 meter. Udenom, der har jeg valgt noget rørisolering, som jeg har klistret fast på, så den kan flyde. Og nede for enden af håndtaget har jeg viklet lidt cykelstyrbånd rundt om, så den er behagelig at holde på. Og helt ude for enden har jeg lavet en strop, så jeg ikke taber den, når jeg er ude at dykke. Så jeg håber, jeg får glæde af den, men det kommer senere.